Jo, alle sammen, der harmonerer i dag, så er det den 16. december, og i dag så er det starten på den sidste uge af vores projekt. I gang med at rette igennem rapporten, og i gang med at rette efter rød trådfejl, noget der hedder formuleringsfejl, kommafejl, fejl som er i rapporten, men ikke var i noget projekt og så videre. Og ja, og vi bliver så i hvert fald snart færdige med den. Jeg tror, vi er nået en fjerdedel af vejen, og ja, det bliver i hvert fald en fed uge. Og nu kommer vi til at se, hvordan det kommer til at foregå. Så, min anden ting, jeg gerne vil snakke med om, det er min definition af, hvad en ægte ingeniør det er. Fordi at jeg har lagt mærke til, at når man tager på universitetet, så er det også, at nogle folk, de tænker, at man har mere prestige i forhold til erhvervsuddannet. Og der er også nogen, der gør det omvendt. Der er nogen, der siger, at erhvervsuddannet det er mere prestige end universitetsuddannet. Og på, jeg synes ikke, man skal sætte det op på den måde. Med at bare fordi man har for eksempel professorat i et eller andet fag, så er man mere prestige end erhvervsuddannet inden for noget af det lignende. Det, jeg synes, man skal prøve at sammenligne, det er mere, hvor mange års erfaring man har, eller hvor meget erfaring man har omkring det specifikke emne. Selvfølgelig er det forskelligt fra person til person, men hvis nu en person havde 7 års erfaring omkring et eller andet, så har han mere prestige end en anden person, som har kun 1 års erfaring omkring den samme ting, eller en anden lignende ting. Så. Og det er sådan, jeg tænker, at man skal passe på med at prøve at sammenligne altså sådan her ingeniører, eller undskyld ikke ingeniører, men universitetsuddannede og erhvervsuddannede. Fordi at min definition af en ægte ingeniør, det kan ses på den her eksempel her, det er, at der var på et tidspunkt en afrikaner, som havde næsten ingenting i hånden. Han tog over i elektronik skraldespanden, eller der hvor alle de der elektronik, de bliver bare smidt ud, og i skraldespanden og sådan noget. Så fik han formået at lave en radio ud af det. Af alle de splittede dele, som var elektronik, som bare var alligevel smidt ud. Han lavede dem om til en radio modtager og sender. Og det synes jeg er mega godt klaret. Det ville jeg aldrig kunne have gjort. Og det er også det, efter min mening, er en definition af ægte ingeniør. Og nu tænker man sikkert, hvad tænker du på, hvad snakker du om, det lyder underligt og sådan noget. Men lad mig komme et andet eksempel. Så min mor, hun har sådan, at hun kan lave noget mad ud af næsten ingenting. Og hun ved præcis, hvordan de forskellige ting skal bruges. For eksempel krydderierne. Hun ved, hvordan risen skal koges. Hun ved, hvordan pastaen skal koges. Og selvfølgelig, nu tænker man sikkert, jamen det er bare mega nemt, og det er mega enkelt og sådan noget. Og selvfølgelig er det måske det for mange. Altså, enhver kan jo lave pasta, men det er kun få, som kan lave ordentlig pasta. Og som smager godt. Og som er en god konsistens og så videre og så videre. Og det er der, min definition af, at ingeniør er der. Og det er det, man kan få god karakter ud af, og man også kan få en stor fordel i at tage til eksamen, eller undskyld også, eller også eksamen, men også at tage ud til arbejdslivet. Hvis man har lært den metode der, hvis man ved, hvordan man kan gøre det, tilpasse sig, hvis man ved, hvordan man kan tilpasse de forskellige ting, man får, og så bruge dem på noget optimalt, eller hjælpe andre folk med det, eller hjælpe sig selv med det, jamen så har man opnået det, som jeg vil kalde for ingeniørhed. Så det er nok ikke et rigtigt ord, men sådan har jeg det i hvert fald. Eller sådan er min mening i hvert fald. Og det synes jeg er lidt underligt, at det er også det, vi prøver på at lære på universitetet, at det er, at vi får den her universitetsuddannelse, som hedder softwareingeniør. Og i princippet kan jeg godt se ingeniørdelen i det, men en ægte ingeniør, efter min mening, som er software-relateret, det er en person, som kunne løse forskellige problemer ved hjælp af de værktøjer, altså lave nogle enkle løsninger til avancerede problemer. Ja, bare generelt, altså hvis man har en meget kompleks problem, og man kan løse den simpelt, så er man efter mit hoved også en ingeniør. Og det er også det faktisk en del af algoritmik og datastruktur går ud på faktisk.
Det kan godt være, at man skal skrive en linje, en del linjer kode, for eksempel, eller en del linjer tekst med hensyn til, hvad man skal gøre for at blive, eller for at kunne løse den her opgave. Men så længe man har løst den opgave, der er, og man har brugt de værktøjer, man får til rådighed rigtigt, jamen så har man netop kunne, eller så har man i hvert fald tilnærmelsesvis formået sig at bestå eksamen. Og det er det, der ligesom er mit mål med livet på en måde. Og en grund til, hvorfor jeg tog på universitetet også, det var at netop at lære, hvordan man kunne tænke på den måde, og lære, hvordan man kunne tænke ingeniøragtigt, og kunne finde ud af at tilpasse de forskellige værktøjer, man får, og så forbedre dem til andre forhold. Og forhåbentlig, eller så sådan som jeg har ligesom gået igennem det, så har jeg i hvert fald noget, noget erfaring omkring, hvordan man kan tilpasse de forskellige ting. Det eneste problem, det er at kunne gøre det rigtigt. Man kunne sammenligne det på en anden måde faktisk. Man kunne sige, at jeg ved godt, hvordan jeg koger pasta, men jeg ved ikke, hvordan jeg skulle kunne gøre det rigtigt og komme til at smage godt. Nogen ville måske sige, jamen så tager du bare noget krydderi i og sådan noget der. Og selvfølgelig, det var sådan, jeg tænkte, altså tage noget krydderi, gør et eller andet, som smager godt. Og det er jo det, der er det geniale ved det jo altså. Og det er jo det, der gør, at man kan blive, i hvert fald efter mit hoved, en ingeniør. Og nu ved jeg godt, måske det lyder jo underligt at sammenligne pasta med software, det var sådan, eller algoritmikker, det var underligt, men i hvert fald sådan har jeg det i hvert fald. Og hvis man kan finde ud af at gøre det på den måde, så er det, man, ja, for det mit hoved skulle bestå. Og min anden ting, for at snakke omkring bestå, om at bestå og ikke at bestå, så er det jo, at dem, jeg har lagt mærke til, folk, de prøver mere at lære de forskellige teorier, end at forstå dem. Selvfølgelig så er det jo, at hvis man lærer dem og kan bruge dem rigtigt, jamen, så er det, at man har bestået. Men det, der er problemet efter min mening, det er, at man ikke kommer til at lære, hvordan man kan tilpasse dem rigtigt. Eller hvordan man kan tilpasse de forskellige teorier rigtigt. Og det er sådan, og nu er det generaliseret det her, det er meget generaliseret, men sådan har jeg det. For eksempel i dag, der er det, at man netop ikke kommer til at lære bare generelt omkring det her. Man kommer netop til at lære at bruge den her kogebog rigtigt. Og det er det, jeg synes, der er mega fedt og fedt. Og det er også det, som gør, at jeg har dumpet de her sidste par gange, fordi at jeg netop ikke kunne have finde ud af at tilpasse dem rigtigt. Og det er det, jeg forhåbentlig kan opnå, når jeg er i gang med at gå på universitetet, og kunne finde ud af at tilpasse de forskellige problemer, og så gøre dem sådan, at de kan løses. Og et andet eksempel, det vil også være i software sammenhæng, det vil være, at hvis man har et problem, et komplekst problem inden for software, bare inden for software generelt, jamen, og hvis man kan løse det på en simpel måde, og tilpasse måske problemet, så man kan løse den simpelt, jamen, så har man opnået efter mit hoved, som vil være ingeniørhed, eller hvad man skal kalde det. Så ja, min anden ting, jeg gerne vil snakke med om, det er, at hvis I ikke kender til det, så er der noget, som hedder DSE-messen, som ligger i Aalborg, København og Aarhus, mener jeg. Og det er nogle og det er sådan en messe for forskellige firmaer, hvor studerende de kan tage derover, og så ligesom snakke med firmaerne omkring, hvordan det er at arbejde, og hvordan man kommer ind i firmaet, osv. osv. Og det, jeg har lagt mærke til, det er, at der ikke er så mange ikke-studerende derovre. Og det er det, jeg synes, at I burde prøve. Hvis I har et eller andet, I gerne vil gå op i, hvis I har et eller andet, I gerne er, eller som er interesseret i, jamen, så synes jeg, at I burde tage over til DSE-messen. Og I kan prøve at google det, altså DSE-messen, og se på, hvordan det kommer til at foregå. Jeg overvejede faktisk om jeg skal optage over på et tidspunkt, men jeg vil helst ikke optage foran folk, hvis de ikke vil være med på det. Så men ja, jeg synes I burde prøve at tjekke det ud. Men hvis I har et eller andet formål med livet, hvis I gerne vil lære et eller andet, hvis I gerne vil gøre et eller andet med livet, hvis I har et eller andet fornemmelse af, I gerne vil arbejde med det her for eksempel, jamen så synes jeg I burde tage med til DSE-messen. I kan prøve at google det, hvornår det bliver. Det kommer en gang hvert år, eller to gange hvert år, og jeg kan ikke helt huske det. Men i hvert fald, jeg synes, I burde prøve at tjekke det ud. Så ja.
Og den aller sidste ting, det var, at jeg vil gerne vil snakke med om, det var, at den måde, man kan bestå eksamen på, og en form for guideline til at bestå eksamen på, det er at se de taksonomiske niveauer. Og på min blog, der har jeg også skrevet også omkring, hvordan de taksonomiske niveauer, det fungerer. Nogle af jer har sikkert lært det på UTX eller på gymnasiet og sådan noget der, og jeg synes faktisk, man burde lære allerede det her i folkeskolen, fordi der er det så vigtigt, at man lærer. Og fordi at den måde, de taksonomiske niveauer fungerer på, det er netop, at man kan finde ud af, hvor man ligger henne i forhold til karakterskalaen, og hvor klog i gåseøjne man er. Hvor klog man egentlig er i forhold til det her emne her. Eller hvor meget man kan i forhold til det her emne her. Eller fag man får. Så ja. Det var det, jeg gerne ville snakke med jer om. Og forhåbentlig så er det, at jeg kan. Forhåbentlig så kan jeg lære at tilpasse de forskellige fag, som jeg kan, så jeg kan bruge dem rigtigt. Og det kan godt være, at jeg måske kommer til at dumpe den her AD igen, og forhåbentlig så kan jeg måske læse videre til bacheloruddannelsen, hvor jeg også har den her algoritmik og datastruktur som en hængeparti, men alligevel, jeg vil gerne bestå den også, og forhåbentlig så kan jeg også lære noget fra det. Jeg har i hvert fald lært rigtig meget af de her fejl, jeg har lavet. Det eneste problem, det er, at jeg ikke lærer nok af mine fejl. Jeg har prøvet på at analysere mine fejl igennem og se på, hvad for nogle problemer der egentlig er. Og det, som jeg har lagt mærke til, der er mit problem, det er bare, at jeg ikke kan benytte de forskellige værktøjer rigtigt. Jeg ved godt, hvornår jeg skal bruge dem. Jeg ved godt, hvordan jeg kan bruge dem, men jeg kan ikke ligesom få det ned på papiret. Og det er det, som jeg mangler, tror jeg. Ellers ja, netop at jeg kan ikke ligesom tænke i den rigtige måde at få det ned på papir på. Og ja, man skal være virkelig præcis, når man skal lave de eksamener, der i hvert fald i forhold til AD. Og ja, nu prabler jeg i hvert fald lige ud af landvej, ud af hovedet lige nu, men i hvert fald, det var i hvert fald det, jeg gerne vil snakke med om at få det ud af hovedet. Og nu ser jeg, hvordan det kommer til at foregå. Så ja, uanset hvad, så er jeg i hvert fald glad for, at jeg har taget universitetsuddannelsen. Og hvis jeg bliver smidt ud af det, jamen så fint nok, så tager jeg bare en anden uddannelse, måske en erhvervsuddannelse, måske en anden uddannelse. Og faktisk så har jeg lagt mærke til, at der var en robotteknologiuddannelse, som er lige blevet, eller som vil åbnes her i 2014. Så hvis I gerne vil arbejde med robotter og sådan der, jamen så synes jeg, I burde tjekke ud ind på au.dk og se på, hvad det kommer til at handle omkring. Eller se på ug.dk, der mener jeg også, at måske det er opdateret, men I kan prøve at søge på Google efter det i hvert fald. Det burde ikke være så svært. Og ja, forhåbentlig, så ser vi, hvordan det kommer til at foregå. Ellers så vil jeg gerne sige tak, fordi I har set med, og vi ses den næste gang.